Får det navler på jeres poster? Sprutte-patruljen og vrikkesøpølsen. Hvor skal den her brik være? Jeg har en idé. Basi, sæt sprutalarm i gang. Javel, herr kaptajn. Sprutenavler, på jeres poster. Sprutenavler, vi skal have... Du godeste. Hvorfor ryster det sådan, kaptajn? Jeg tror måske, det var et jordskælv, Pesso. Et undervandsskælv, helt nøjagtigt. Det opstår, når havbunden begynder at ryste. Og nu er vores ubåd blevet skæv. Quasi, vips, vi må have sprutedykkeren på ret køl igen. Javel, kaptajn. Klart, kaptajn. Der har vi problemet. Rystelsen har beskadiget et af sprutedykkerens ben. Bare rolig, herr kaptajn. Vi skal nok få dykkeren ordnet hurtigere, end du kan sige. En god gang gave, gullerødder. En god gang gave, gulle? Nej, bare glem det. Hvad er det dog for en mærkelig lyd? Se, derovre. Det er en slimet lyserød budding. Jeg tror nu nærmere, det er en lille søpølse. Jeg er faldet ned på den, da det hele rystede. Hjælp! Vi skal nok hjælpe dig, lille ven. Vi skal have Peso herud. Med det samme. Til lægelig assistance, kaptajn. Bare rolig. Jeg skal nok tage mig godt af dig, min ven. Jeg ordner sprutedykkeren nu, kaptajn. Tak, Vips. Skægge lille dyr kalder man en søpølse. Du er glad, lille en. Du mener altså, min patient er en form for søpølse? Vrikkesøpølse, faktisk. Nå, er det ikke en søpølse? Jo, det er en søpølse. Vrikke, helt præcist. Altså, fumlebær, enten er det en søpølse, eller også er det ikke. Det er en vrikke. Er det ikke? Nej, ikke. Det er ikke. En vrikke. Vrikke. Kan du se, den er dækket af glat, slimet snot? På den måde bliver det meget lettere for den at vrikke afsted, hvis der er nogen, der prøver at fange den. Og derfor kalder man den en vrikkesøpølse. Nå, vrikkesøpølse. Nej, jeg mener, ja, tror jeg. Ikke vær bange, lille vrikke. Det ser ikke så slemt ud. Nu får du en forbinding på, og så bliver du så god som ny. Sid nu stille. Jeg kan ikke give dig for... Nej! Kom så her! Hov!
Brikke, er du hernede? Hallo? Brikke, hvor er du? Et slimet snottespor. Skadet brikkesøpølse på fri fod. Det er alvorligt, kaptajn. En vrikkesøpølse skal have vand for at leve. Den kan ikke klare sig ret længe uden. Alle sprutenavner bedes stille op. Vi har en skadet vrikkesøpølse på fri fod. Og den hedder Vrikke. Miau! Giv op, dit slimede væsen. Kom til Kvasi. Godt. Vores vrikkesøpølse er sidst set glidende ind i en sprutteskakt. Ja, jeg skal love for, at den er glat. Ifølge mine beregninger har vi mindre end 5 minutter til at få den i vand igen, ellers så kan den ikke ånde. Sprutenavner, vi skal finde den nu. Den leder formentlig efter vand, så led alle de steder, hvor I ved, der er vand. Kaptajn, tiden er næsten gået. Nej. Hvad i alverden skal vi gøre? Der er vist kun én løsning tilbage, Pisser. Hvis vrikkesøpølsen ikke vil komme til havet, må vi sørge for, at havet kommer til vrikkesøpølsen. Vi fylder sprutedykkeren. Altså, skal vi fylde den med vand? Miau! Sådan, kaptajn. Nu er det ordnet. Meddelelse til alle sprutenavner. Tag jeres dykkerhjelme på og åbn alle lugerne. Vi fylder vand i sprutedykkeren. Jeps, hurtigere end du kan sige. Fylder vand i sprutedykkeren. Om 10 sekunder vil sprutedykkeren blive fuldstændig fyldt med vand. 9. Hold ud, Vrikke. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Men den kan i det mindste trække vejret nu. Men den er jo såret. Der må være et sted, hvor vi ikke har kigget. Lige over dit hoved. Over mit hoved? Det giver overhovedet ingen mening. Måske ikke, men der er den. Lige over dit hoved. Nå ja. Forsigtig nu. Vi skulle nødig skræmme den igen. Tag det roligt, Vrikke. Vi lover, vi gør der ikke noget. Fanget! Bare rolig, det gør slet ikke ondt. Så god som ny. Det skal nok blive fint igen. Du får et klistermærke, fordi du var min mest vrikkende patient nogensinde. Godt. Og lad os så få dig ud i havet igen. Og havet ud af sprutedykkeren. Nå, nu ser jeg dig ud, som der plejer. Næsten. Ja, kaptajn. Det ser ud til, at vi kommer til at rense sprutedykkeren for tang længe endnu. Men det var det værd. Det var den sidste brik. Men der mangler stadig en. Hvor kan den dog være?
Vrikke, lad nu være. Det er ikke sådan, man lægger puslespil. Det er ikke. Nej, det er ikke. Nå, Vrikke. Vrikke? Vrikke?